Yes, videodagbog nummer 3 fra Tokyo. Nishi Kawaguchi i det nordlige Tokyo. Det er mit guesthouse. Der er rockerkoldt. Det sner. Det er derfor jeg tænkte, vi skulle lave det her, fordi guesthouset er et traditionelt japansk hus, så I kan lige se bagefter, hvordan vi har indrettet os i det fine hus. Men se lige først, hvor det sner, hva? Ej, hvor det sner. Og svensk flag, kan man se det? Kan man se det? Hun er ikke nogen danske. Det vi har her, det er opholdsrummet, stuen, hvor der er et køleskab, fordi det er meget sjovt, fordi der er jo koldt, og der er ingen isolering, så det er lige meget. Første salen, automat, fordi sådan nogle er der over det hele. Så er der lidt stue herude, og vi er altså, se, vitterligt udenfor. Der er sne på sofaen. Mere sofa. Vi går ind med det samme, fordi jeg har røvfølelser. Der er 3 trøjer på, men det er stadig ikke nok. Så kommer vi ind. Der er et spejl. Se, så tager vi skoene af. Sådan gør vi. Og så har vi lige på sko her. Yes. Og se, meget populært. Hilsner over det hele. Ej, hvor er det hyggeligt, var. Nej. Yes. Ja, japansk traditionelt hus, som er bygget om til hostel, og det er lavet af træ og papir. Fandme ja, papir. Det her, det er en væg. Det kalder de den. Ikke en skid isolering eller noget svært, så det er rockerkoldt. Her er der nogen, der bor nede, og de ser Drive. De sang med de før, det var meget sjovt. Så går vi herind, og så er der sådan noget her, fordi sådan noget er der. Og så er der sådan noget her igen. Badeværelser. Vi tænder lidt lyset. Man skal tænde lyset, for der er varmt vand. Det er meget sjovt. Se. Badekar. Det var vi den anden dag. Så kan man sådan en japansk fudo, som hedder. Og vi bor herinde. Så går man herind. Yes. Og her har vi vores tyske ven. Her sover jeg. Jeg har tjekket ud. Så en sover heroppe, en sover her, og her, og dernede, som sagt. Og der, sygemandsværelse. Tjek lige gulvpladsen. Rigtig dejligt. Her har der ikke været koldt, kan jeg sige. Vi har sovet tæt. Så har man lidt at se. Ej, hvor er det hyggeligt, hva'? Små bitte passager. Træ overalt. Husets bedste værelse. Tada! Tænder lidt lyset. Og der var ikke optaget. Og hvorfor er det så det bedste værelse? Fordi... skulle vi lige have tjekket? Det er okay. Fordi, så der... Eller, det kan I ikke se, men der er varme i sædet. Og det er ikke de der toiletter, hvor der er 17 knapper, og man får præstationsangst, fordi man ved, at man skal trykke på en af dem, men man gør det ikke, fordi der er så mange. Ej, og det her, det er sjovt. Så lige her. Please, hard to flush waste. Hvis man har sådan noget, så skal man bruge den her. Og jeg ved ikke hvorfor, og jeg ved ikke hvordan. Men det er heldigvis ikke aktuelt, så det er meget godt. Ej, det skulle jeg ikke have hørt.